Vi kender sikkert alle sammen en, der igen og igen højlydt fortæller omkring store ambitioner og mål i livet. Nu vil jeg til at spise bedre, nu vil jeg til at tabe mig, nu vil jeg til at træne hårdt, jeg er færdig med at snuse om morgenen, nu vil jeg stå tidligt op og få en helt masse klaret. Typisk sker det omkring nytårsforsæt, men nogen har tendens til at gøre det hele året rundt. Det her med at åbenlyst fortælle omkring vilde målsætninger, vilde ambitioner, og simpelthen få et helt kick ud af at fortælle andre, fortælle omverdenen omkring de her målsætninger, og hvad der ellers bare skal ske for fuld skrue. Mange gange har de her typer også tendens til ikke bare at nøjes med at fortælle omgivelser omkring deres ambitiøse mål, og hvad de ellers nu bare skal have fuld gang i. Nej, nej, der bliver også investeret stort i slankebøger, kogebøger, træningstøj, en masse fede gadgets, der skal hjælpe dem med at komme i mål med alt det her. Det hele, det skal ske på én gang, og det er vildt, og du skal høre om det. Måske den her profil, den her type, står lidt skarpere for dig nu. Måske du kan genkende nogle træk i dig selv, eller nogle mennesker omkring dig. Og der er heller ikke noget galt i at involvere vores omverden og mennesker omkring os i de mål, ønsker og drømme, vi har i livet. Slet ikke, slet ikke. Men hvis det bliver lidt for meget snak og lidt for lidt handling, så sker der to ting. Dels så dem, vi involverer i vores ambitioner, i vores mål, ønsker og drømme, de bliver gradvist mindre og mindre imponeret, fordi det jo bare er snak og ikke nok handling. Derudover så skal vi jo også erkende, at hvis vi har de her tendenser med at snakke mere end at få fulgt op med den her handling, jamen så rykker vi os heller ikke tættere mod vores mål, ønsker og drømme. Vi kickstarter formentlig bare et nyt projekt og går all in på noget helt andet. Altså fjerner vores fokus fra det, vi rent faktisk havde gang i, til noget andet. Og her kan der være noget i spil. Netop det her med, at vi allerede får den her belønning i det at fortælle det til andre. Der får vi belønningen, vi får anerkendelsen, vi oplever det her dopamin rush, den her high-følelse ved at fortælle og involvere andre mennesker omkring de her mål, drømme og ønsker, de her ambitioner her. Hvis du har de her tendenser selv, eller nogen i din omgangskreds har dem, og du måske gerne vil give dem en hjælpende hånd, så prøv at være nysgerrig på, om det rent faktisk er mere den her anerkendelse og evne til at imponere andre, der rent faktisk kommer til at stjæle belønningen i sig selv, frem for det at putte handling bag ordene og rykke os tættere mod de mål, ønsker og drømme, vi har i livet. I den her forbindelse, der findes der grundlæggende fire forskellige personlighedstyper. Den første type snakker en hel masse, men glemmer at følge op med handling. Den næste type snakker overhovedet ikke, og følger heller ikke op med noget som helst handling. Der sker faktisk ikke ret meget andet end det, der skete i går. Den tredje personlighedstype snakker en hel masse, men formår også at følge op med handling, og formår at gå efter sin mål, ønsker og drømme i livet. Og den sidste og fjerde type har ikke behov for at involvere mennesker omkring sig og involvere omgivelserne. Viser i stedet for omgivelserne og mennesker omkring sig gennem handling, valg, vaner og adfærd, hvor man er på vej hen. En ting er sikkert, de to sidste typer, det er dem, der formår at skabe forandring og forbedring og nå deres mål, ønsker og drømme i livet. Spørgsmålet er, hvad for en af de fire typer vil du gerne være? For du har faktisk muligheden for selv at beslutte. Det kan godt være, det ikke er nemt for dig, hvis du kommer fra type 1, som snakker en hel masse og glemmer at følge op med handling. Men du kan altid skabe forandringen stille og roligt. Begynd at snakke lidt mindre og gør lidt mere. Begynd at snakke i det hele taget, og begynd at gøre lidt mere i det hele taget. Begynd måske at snakke en lille smule mindre, men hold fast ved din handling. Eller fortsæt som du gør, hvis ikke du har et behov for at involvere omgivelserne og mennesker omkring dig. Så bare fortsæt med at følge op med handling. Og det point med dagens pep talk, det er sådan set at gøre dig lidt klogere på de forskellige personlighedstyper, og hvilke tendenser du måske kan falde i. Og så gør det op med dig selv, hvilken type vil du gerne være fremadrettet, og så begynd at arbejde i den retning. Jeg håber videoen vil inspirere dig til at blive klogere på dig selv, og selvfølgelig hjælpe dig til at nå dine mål, ønsker og drømme i livet. Uanset om du vil være typen, der snakker højt om dem og involverer mennesker omkring dig, eller om du er typen, der går lidt mere stille med dørene, men gennem dine valg, vaner, handlinger og adfærd viser verden omkring dig, at du er på vej fremad, og du har nogle mål, ønsker og drømme, som du går efter. Tusind tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, videoen vil inspirere dig til at blive lidt klogere på dig selv. Og så håber jeg, du vil give videoen et like og abonnere på YouTube-kanalen for mange flere videoer.
der giver dig tanker, tips og idéer til at leve bedre. Vi ses.